Ditte, Karsten. du gjorde det. Nej, Vi gjorde det. vi gjorde det. Det er faktisk virkelig vigtigt. Fordi, Hvorfor er det vigtigt for dig? hvorfor er det vigtigt? Fordi at jeg kunne ikke have gjort det der alene. Og I gør alle sammen noget, som gør, at jeg kan gøre det. Så derfor er det vi sammen om. Det er faktisk meget vigtigt for mig. Og jeg er jo heller ikke sådan en, der har sådan lyst til at være hende der sådan, hende der står fremme og bliver se her. Det er bare vigtigt, det er os. Også fordi jeg synes, det er sjovere, når vi gør det sammen. Ja, jeg synes faktisk, det er meget sjovere, når vi gør det sammen. Nu blev det til 1658 km. Nej, ikke helt, fordi Men når man tager broen med, men det er så gratis. Men 1600. Ja, Du er den eneste, der har gennemført. ja, Og de andre, de er udgået på med forskellige ting. ja, Udover at du har trænet og kørt på cykel. ja. Hvad er det så, der trækker dig? Hvad er det for en motivation, der gør, at du bliver ved med at starte med dit løb? Kan I huske, at vi kørte forbi regnbuen? Ja. Det var flot, ikke? Jo. Ja. Så Jeg har oplevelserne. det er oplevelserne. Det er den ene ting. Ja. Ja. Så har jeg har det sjovt. Sjovt. Jeg kan godt lide at være derude. Tankerne får frit løb. Nogen ville jo spørge, om du skulle overbevise dig selv om noget, eller nogen andre om noget, men du kommer, hvor langt inden kommer det herfra? Jamen, det kommer nok dybt ind, ikke? Det der med at lave et eller andet, som der ikke er andre, der gør. Fordi så kan man få lov at få det for sig selv. Ja. så kan man gøre det selv. Ikke? Det synes jeg egentlig er meget sjovt. Det der med, at man... Altså jeg synes jo også, det er fedt, der er andre, der kører ultraløb, og andre kvinder, der gør det. Og jeg synes, det er sjovt at være sammen i det. Men jeg kan jo godt lide at komme herover og så være den eneste kvinde, der stiller op. Ikke? Det synes jeg er sjovt. Ja. Så du har noget sjovt, du har nogle naturoplevelser? Ja. Så har jeg faktisk frihed. også noget frihed, og så har jeg faktisk også samværet med nogle mennesker. Ja. Jeg synes også, det er hyggeligt. Jeg synes faktisk også, det er hyggeligt at være sammen med jer. Ja. På forskellige måder? Ja, jeg kan godt lide, at jeg kan faktisk rigtig godt lide, at vi gør det her sammen. Jeg kan godt lide at være sammen med jer. Jeg kan godt lide, at det er lidt ligesom et eventyr, der folder sig ud. Vi ved ikke, hvad der er. Vi har en idé om, hvad der skal ske fra starten af, men vi ved så ikke, hvad det er, der helt sker. Nej. Det synes jeg er ret interessant. Jeg synes, det er interessant, det som der sker mellem mennesker, når vi er afsted på den her måde. Jeg synes faktisk også, selvom jeg bliver enormt ked af det, der skete den dag der, hvor jeg fik nedsmeltning, fordi jeg lå rystet inde i bilen. Ja. Og nu nedsmeltet, når du siger rystet inde i bilen, så er det fordi, du er hvad? Jeg frøs. Jeg frøs, der var så koldt. Og så blev jeg enormt ked af, faktisk. Jeg følte mig faktisk sådan, jeg ved ikke, udenfor, eller sådan lidt, ikke helt taget sig af. Uretfærdigt behandlet? Ja, uretfærdigt behandlet. Ja, det var nok et bedre ord, ikke? Fordi at I havde det varmt og godt alle sammen, ikke? Og jeg havde simpelthen bare frosset i 3 dage. Jeg ved ikke, om det var 3 eller 2 dage. Jeg havde bare frosset langt, og jeg trængte til at få varmen. Og det havde jeg ikke fået, og så skulle jeg bare ud og cykle igen. Og jeg skulle også på toilettet. Og så var det, så skældte jeg ud, og der sagde du til mig, og det har jeg tænkt meget over, sig det højt, Ditte. Fordi det er jeg aldrig særlig god til. Jeg er aldrig særlig god til at få sagt det højt. Så det var også en stor læring i det. Det er en enormt stor læring, ja. Og så var det, der skete det, at så fik jeg sagt det højt, og så var jeg vred. Jeg var faktisk vred. Ja. Det er lang tid siden, jeg var så vred. Okay. Jeg var vred. Hvordan føles det? Det var mærkeligt. Men så kom vi ud og køre, og der var du, Karsten, med. Og jeg bander og svogler lidt, og jeg har heller ikke fået børstet tænder i lang tid, og der var meget i vejen. Og jeg skulle også på toilettet. Og så siger du meget smukt, Ditte, tusind tak for at give mig denne her morgen. Fordi der var simpelthen så smukt.
Der var smukt derude. Altså, der var virkelig, virkelig smukt. Ja. Og så var det jo, så går der ikke så lang tid, så vender hele humøret, og vi får snakket sammen om det, der er sket, og du ved det ene og det andet, og så, lad os komme videre. Og jeg har jo ingenting nu i det andet, end at, det var bare noget, vi lærte. Præcis. Altså, der er jo ikke noget, jeg har jo ikke noget sådan pickpoint på nogen overhovedet, som vi overhovedet ikke. Og det er jo, når du kommer derud, hvor du fryser, og du er træt. Ja, så er det det hele det er. Så ser vi den er jeg lidt mere nøgen, ikke? Ja. Så kommer det frem. Så derfor er jeg faktisk, altså nu sagde du også lidt til Uge det der med, at det var fedt, at vi havde kørt 1600 i stedet for 800, fordi det der, det var ikke kommet frem på en 800. Og i øvrigt havde vi heller ikke kørt det. Så. Tak for det. Selv tak. Tak for jer. Og tillykke. Og tillykke til jer. Også tillykke og tak til til alle dem, som følger dig. Ja, tak. Men det skal vi lige have lagt op på et eller andet tidspunkt. Ja. Det kan vi faktisk. Hvis vi bare lige klipper den her, så kan vi lige... Så kan du kan finde ud af det, så skal jeg... så kan du... Jeg har ondt i mine knæ nu, kan jeg mærke. Nej, nu kommer det hele. Nu kommer endorfinerne, de damper af, så er det bare... det gør ondt. Hvad skal du lave i morgen? Så cykler du på arbejde? Du er fri. Jeg har simpelthen taget fri, fordi jeg tænkte, at jeg skal rydde lidt op. Tak! Ja. Så... Er det der burger til os? Er det burger til os? Det tror jeg. Nej, nu skal vi over burger. Ja, der er det. Tak for det.